Hej og hjertelig velkommen til afsnit 17 i Danmark mod nye mål. Vi skal i dag spille mod Slovakiet og England i de sidste to testkampe, inden vi skal til EM i 2020. Vi sparer lidt spillere i dag. Vi spillede en god kamp mod Brasilien, hvor vi faktisk dominerede fuldstændig. Det er jo fantastisk. Men det betyder også, jeg synes, vi skal prøve at spare nogle spillere. Rønnow kommer ind på kassen. Han er dansk over kommer ud. Vestergaard bliver også sparet. Sætter vi Mathias Jørgensen ind. Simon Kjær bliver sparet. Andreas Christensen kommer ind. Domisi. Christian Pedersen kommer ind i stedet for. Delaney får lov til at blive ind. Højbjerg bliver skiftet ud med Mathias Jensen. Ron Larsen fortsætter. Han har brug for noget spilletid. Eriksen blev byttet med Rasmus Falk, Sisto med Fischer, og Josef Poulsen ryger, og ind kommer afsted for Kasper Dolberg. Ah, Fischer er faktisk ret træt. Vi er nødt til at fortsætte med Sisto, selvfølgelig. Sådan der. Det ser fornuftigt ud. Så, nu må vi se. Der kommer lidt sol her, kan man ikke. Hold op. En kamp, hvor vi, jeg tror, vi er favoritter, må vi næsten være. Det her, det bliver bare en kamp, der skal overstås, tror jeg. Her i Triana. Find en sejr. Det bliver selvfølgelig en hård kamp, det er der ingen tvivl om. Men det er godt at lige få prøvet at spille mod østeuropæisk også. De har lidt med andet modstand, tænker jeg, end Brasilien. Så, nu må vi se. Så er der selv at rulle ud i hvert fald. Ikke det helt store. Der sker ikke det helt vilde i den her kamp. Vi har haft 3-4 chancer. 2 på mål. Så, Mathias Jensen med hjørnesparket. Ui, tæt på Adolberg. Dubravka sender langt op. Der er ikke nogen til at modtage den op. Dalsgaard. Sisto. Sisto fortsætter. Ind over med Adolberg. Det er tæt på. Hold det op. Ja, det går stille og roligt i hvert fald. Det er ikke noget hast i det her. Hamsik. Dalsgaard falder den væk. Får ikke den glider ordentligt. Ej. Der står Rønner bare der og kigger. Ah du. Han lader det der selvmål. Hvordan kunne han det? Selvmål. Du der. Han skyder der. Åh, hjælp på. Rammer ryggen af ham. Ja, der får han ikke solgt sig særlig godt. Vi skifter ham ud, og så sætter vi Jonas Løssel ind i stedet for. Får det en halvleg var. Så må vi se, om det er nok. Sidst du. Christian Pedersen. Sisto. Han kører hele vejen igennem. Ja. Ser fornuftigt nok ud nu. Mathias Jensen. Spiller med ind til Delaney. Skal der være nogen der? Det var der ikke. Mathias Jensen, Falk, Delaney, Dalsgaard. Der kommer Brun Larsen. Sådan der. Fornuftigt. Sidst du ryger ud, tager Nikolaj Jørgensen ind.
Nadalsgaard tager vi også ud og sætter Dan Vass ind i stedet for. Ah, det er smukt spil, det der. Altså, det er Delaney ud til Dalsgaard. Han var nok oppe i dengangs rolle, så han blev skiftet ud lige om lidt, men... Ja. Jeg synes, det er fornuft nok at skifte mod. Det synes jeg. Brun Larsen tager vi også ud. Sætter Josef Poulsen i stedet for. Tager Mathias Jensen ud og sætter Philip Billing ind. Ah ja, stille og roligt. Altså, uafgjort mod Slovakiet. Gerne vinde. Det var heldigt, han brændte der. Det er lige en frispark. Følg op. Jeg tager lige den sidste udskiftning. Det blev Josef Poulsen op på toppen. Og ja, så bliver det rundt her, så Fischer kommer ind også. Ui, Dolberg. Ah, det er offside. Offside på Dolberg. Det var vist god nok. Ser fornuftigt ud. Falk. Sender han godt fremad. Josef Poulsen. Jørgensen. Spiller til Christian Pedersen. Falk, Billing. Dan Vass. Får ikke noget af den der. Nå, 1-1. Det er okay. Det er fint nok. Jeg synes, det ser fornuftigt ud. Ganske fornuftigt. Det kan blive bedre nu. Nu har vi England næste kamp, og så begynder EM for alvor at være Østrig, Nordmakedonien og Schweiz. Det tror jeg, det skal nok blive spændende. Men England, det bliver næste kamp. Så må vi se, om vi kan gøre lidt bedre der, end vi gjorde mod Slovakiet. Gerne en Brasilien-kamp igen. Så er vi klar til kampen mod England, hvor vi igen skal til at ligesom udtage et trup, og vi skal gerne spare det spiller også samtidig med. Så vi ikke bruger al energien inden EM. Jørgensen kommer over på højre kant. Philip Billing kommer ind i stedet for Delaney. Der får lov til at blive sparet lidt. Christian Pedersen blev ind. Dalsgaard kommer ud og sætter Vass ind i stedet for. Rønå. Bytter vi med Kasper Schmeichel. Eriksen får lov til at starte ind. Sisto. Vi er ud, og vi tager Victor Fischer ind, så når vi er jo klar. Ah, det er den. Næsten. Jeg tænker også, vi tager Dres Christensen og sætter Vestergaard ind i stedet for. Det tror jeg, det bliver det hold, vi stiller med mod England. Jeg ved ikke, hvad England kommer med. Det må vi jo se, om de har et sindssygt godt hold, eller hvad det bliver. Jeg har forresten besluttet, at alle EM-kampene, det blev én kamp per afsnit, og så blev det lidt længere kamp, så vi ser lidt flere highlights, og kan se det lidt mere ud af det. Så blev det sådan udvidet highlights, i stedet for de nøgle highlights, vi har nu. Så det blev lidt længere afsnit, men bare én kamp kun. Og jeg tænker, det er lidt sjovere at se EM-kampen sådan gå lidt i dybden med dem. Men i hvert fald, vi starter med England. Inden EM starter for alvor for os. Det bliver selvfølgelig spændende at se, om vi kan slå englænderne. De stiller med Harry Kane, Sancho. Hvad er Sancho? Jandon Sancho, okay. Erik Dier, Niels Cook, Luke Shaw, Alexander Arnold, Rice, Holding, Stones og Pickford. Ah, det er jo okay. Det er jo ikke det stærkeste hold, de kunne stille med, tror jeg.
Det er fint nok. Det er godt holder med her lige hjemme. Godt. Godt. Lad os se, når kampen er overstået, så vi kommer til hjem. Gutterne, de glæder sig. Luke Shaw. Får den banket væk. Der sker ikke så meget. Nej. Det er skidt. Hvor er det skidt, altså. Jeg skal altså lige forlange lidt mere af dem her. Det er ikke godt nok. Det er det altså ikke. Okay, det er jo England. Jeg er så godt nok træt af Schmeichel. Jeg håber måske, at Schmeichel han skal skiftes ud snart. Jeg tror, han bliver skiftet ud til halvdagen. Han er ikke særlig god ud i hvert fald. Billing. Skyder. Sådan der. Philip Billing. Og det er vigtigt, mand. Vigtigt. Ej ja, det ser fint nok ud. Så Billing. Fornuftig skud. Vestergaard. Eriksen, Billing igen. Mathias Jensen. Fischer. Blev taklet lige ud for feltet. Schmeichel. Vestergaard. Christian Pedersen. Spiller over mod Sancho. Godt taget, Schmeichel. Godt han går holde på bolden for en gang skyld. Kom så. Holding. Sanka. Få den væk. Billing. Sanka igen. Den Vas. Jørgensen. Skal du frem af Jørgensen. Jeg kan stå derude og dribble. Eller lurepasten. Fischer. Billing. Godt ud til Vas. Nikolaj Jørgensen. Tilbage til Mathias Jørgensen. Kom nu lidt lemme ind. Altså. Pokker. Jo. Jeg ved godt, vi presser bund, men jeg har ikke nogen grund til at give dem straffespark. Altså. Det var jo som Mathias Jensens fejl lavet på midtbanen. Kan ikke rigtig komme af med bolden. Hvor skidt altså. Nå, det er ikke så meget gøre. Vi må kæmpe videre. Jeg tror, Schmeichel han blev flået ud af kampen nu. Så Schmeichel ud. Frederik Rønner ind. Vi tager også Mathias Jensen ud. Sætter Højbjerg i stedet for. Det blev vist det. Højbjerg. Jeg tror faktisk også lige, at jeg vil have Yusuf Poulsen i kampen også. Han skal også til at lige at være lidt varm til EM start. Det er ham, der skal lave målene for os. Yusuf Poulsen kommer godt ned igen. Højbjerg, Fischer, Christian Pedersen, Fischer, ud til Vas, og så er det bare frem. Ind over midten. Eriksen samler op. Og der kommer Josef Poulsen. Hvor er det tæt på? Hvor er det tæt på, mand? Rønnau skrider langt frem. Der er ikke nogen deroppe. Josef Poulsen får fat i den. Ud til Christian Pedersen. Det er godt spillet. Så er det ind over midten. Højbjerg samler op.
Billing. Hos Jørgensen. Uff. Ja, ja. Det er udmærket. Der er vask med åndsparker. Skal vi ind over. Kom nu. Højbjerg. Tilbage til vask. Skal ind over igen. Kommer den der. Der er ikke nogen derovre for pakker. Christian Pedersen. Prøv at skyde. Højbjerg. Eriksen. Ah, jeg synes, det sidste stykke tid her, der går det faktisk rimelig godt. Sidste du kom ind og får lidt spilletid. Og Simon Kjær i midterforsvaret i stedet for Jannik Vestergaard. Får nogle spillere i gang her. Det er godt. Vi skal vinde den her. Kom nu. Eller ikke vinde, det gør vi nok ikke, men... Det tænker man mål. For Josef Poulsen, det må meget gerne ske. Ja, det er vist det. Rashford, uff. Godt taget Rønnow. Men positivt er, at der ikke er gået mål ind på Rønnow. Jeg tror faktisk, at han får lov til at starte EM ind på kassen. Det tror jeg, det bliver. Så han gjorde godt indhop. Han har fået 7,1. Så han får lov til at starte ind. Det synes jeg faktisk. Ja, vi skal bare videre fra den her kamp. Pyt med det. Næste afsnit, der starter vi jo EM. Vi skal faktisk spille på hjemmebane i parken. Det er jo som EM, det blev spillet over hele Europa i 2020, det vil sige, man skiftede stadion, så det er alle lande, der med. Så for eksempel, vi starter mod Østrig hjemme i parken, det er jo faktisk dejligt. Så har vi parken igen, faktisk. Og parken igen, okay. Så gruppe B, den blev simpelthen spillet i parken. Det var da dejligt. Vi kan også se, Wembley er også en af dem. Olympic Stadium i Baku, det er Azerbaijan, Rom, Budapest, St. Petersburg, München, Bukarest, Amsterdam, Bilbao, Glasgow, Dublin og København. Så. Men vi får lov til at spille på hjemmebane til EM. Det er jo ret vildt, faktisk. Så vi kommer en god gruppe, så vi får pakken. Så. Hjemmebane i pakken. Det er rent. Så til EM. Godt. Det var alt for nu. Kan jeg det godt. Vi ses. Hej.